Velkommen til den her video, der er en del af en hel række, jeg har lavet i den serie, jeg kalder for det strategiske PMO. Og i dag, der vil jeg snakke lidt om et PMO-charter. Mit navn er Hans Arnbjerg. Jeg har virksomheden Project Governance. Og noget af det, vi laver i Project Governance, det er udvikling af projektkontorfunktionen. Vi hjælper med at starte og designe og udvikle et projektkontor, og frem for alt så hjælper vi med at få projektkontoret og dets aktiviteter implementeret, og hjælper med at måle effekten af projektkontoret. Har I et PMO-charter, et projektkontor-charter, der hvor du er? Har I et dokument, som ligesom beskriver, hvorfor er jeres PMO sat i verden, og hvad er linket mellem PMO'et og strategien? Ja, hvis ikke I har, så er du ikke alene. Der er mange, som ikke har et PMO-charter og en decideret PMO-strategi, og det vil jeg klart anbefale dig at få. Der er flere undersøgelser, jeg har selv lavet en af dem, som viser, at gennemsnitslevealderen for PMO'er, den er så lav som omkring 3 år. Og hvis du ikke har et PMO-charter og en PMO-strategi, så er du i risikozonen for at blive nedlagt, hvis der skulle ske en omstrukturering. I den her lille video, der vil jeg prøve at give dig nogle overskrifter på noget af det, jeg mener, du skal have i dit PMO-charter. Du skal først og fremmest se at få lavet dig det, vi kalder for en PMO-justification. Det vil sige, du skal altså have beskrevet, hvorfor er PMO'et sat i verden? Hvad er baggrunden? Hvad er ført til, at I er kommet hertil og overhovedet begynder at snakke om at få et projektkontor eller en PMO-funktion? Det skal beskrives. Og umiddelbart derefter, så skal du have lavet nogle korte statements, som beskriver jeres mission og vision. Hvad er PMO'ets mission og vision? Og selvfølgelig skal der være et link fra PMO'ets vision og så til din virksomheds mission og vision. I dit PMO-charter skal du også have beskrevet, hvem er PMO'ets sponsor og de vigtigste stakeholders, de vigtigste interessenter. Det skal stå der, fordi det er ligesom beviset for, at der er andre i virksomheden end dig, der synes, at det her med projektkontoret er en god idé. Og hvis det står i det her dokument, ja, så er du altså ved at få et større commitment og større respekt omkring det arbejde, du kommer til at lave. Selvfølgelig skal det også stå i PMO-charteret, hvilke aktiviteter skal projektkontoret lave? Hvilke aktiviteter skal I lave, og hvad for nogle skal I ikke lave? Det handler det næste kort her om. Altså, hvad er scopet? Hvad er afgrænsningen? Hvad er det for aktiviteter, I ikke kommer til at lave? Der vil være mange, som har ønsker til jer. Der vil være mange, der forventer meget af jer i den funktion, I sidder i projektkontoret. Så derfor er det vigtigt at få skrevet ned. Det her, det laver vi, og det her, det laver vi altså ikke. Selvfølgelig skal du beskrive noget om, hvordan I vil måle effekten. Grunden til, at nogle PMO'er mister livet, ja, det er fordi, de ikke bruger nok tid på at måle effekten eller synliggøre effekten af det arbejde, som projektkontoret laver. Det skal selvfølgelig stå i charteret, hvordan vil I måle og hvordan vil I følge op. Og så skal der også være et link til, hvordan får I overhovedet projektkontorfunktionen implementeret. Det bør også stå i dit PMO-charter. Det her det er bare nogle af de overskrifter, du kan dykke ned i, når du skal lave et PMO-charter. Der er også andre emner, der kunne være relevant for dig. Hvis du er blevet nysgerrig på, hvordan man udvikler et projektkontor, et PMO, så er du velkommen til at søge mere information på min hjemmeside. Der er der eksempler på, hvordan udvikler man et projektkontor, og du kan selvfølgelig altid skrive til os. Vi vil godt komme ud og snakke med dig om, hvordan skræddersyr man et projektkontor netop til din virksomhed. Du finder mere information om udvikling af projektkontor på hjemmesiden her. Vi ses!